kører vi. Goddag, mit navn er Chris, kommer fra rengøringsspecialisterne. Vi vil gerne hjælpe vores fremtidige kunder, muligvis med at vise en lille demonstrationsvideo om, hvordan man pudser vinduer. Og her har jeg min vinduespudserspand. Så synes jeg, vi skal gå over til solbænken, hvor jeg har alt mit værktøj. Og så kan vi lave en demonstration. Og her, der har vi så alt det værktøj, som vi render rundt med i vores spande. Vi har for det første her en pelæskvits, en mellemskvits og en forretningsskvits. Det er de 3 skvitser, vi som regel kører med i vores spande. Og så har vi 2 strips, en mellem og en helt normal, størrelse 35. Og så har vi en skuresvamp til diverse fuglebøvse og diverse ting. Og så har vi en afrenser, en skraber til de helt store. Ja. Og så har vi vores helt egen vinduespudsersæbe. Mild mod hænderne, giver ikke tør hud efter længere tids brug. Og så har vi som regel et viskestykke til at tørre af med, bundrammer, siderammer, så det ikke drypper og ned på gulvet. Og så har vi også en gulvmoppe. Yes. Så nu vil jeg lave en lille demonstration om at pudse vinduer. Så tager vi lige noget sæbe her, doserer lige op, ikke for meget, ikke for lidt. Som regel en lille strive på hele striben her. Og så bare ned og skure stille og roligt op. Og så vasker vi ind. Så bruger vi bare en helt almindelig skvits. Langen i træk. Og så tager vi viskestykket, så er i kanterne. Og det er vigtigt, at man ikke rammer roden, så bliver roden tværet ude i siderne, og det kan man tydeligt se, hvis der lige står en solstråle på. Og så bundrammen her. Yes. Ja, Chris, kan jeg få dig til lige at demonstrere, hvis man nu ikke er så skarp, så man kan bruge den teknik, du bruger, kan man så pudse vinduet på en mere simpel måde ved bare at trække sidelæns eller et eller andet? Kunne jeg prøve at få dig til at demonstrere det? Fordi den anden teknik, den tager jo alligevel noget tid at lære. Det er ikke så nemt, som folk går og tror. Jamen, så kunne du prøve at lave det på en nemmere måde, hvor man bare kører en kant af ude i siden, og så laver elevatorskvits på tværs, eller et eller andet, som er lidt nemmere at styre, hvis man nu aldrig har prøvet det før? Man kan godt gøre det langsomt, og eventuelt vise det 2 gange. Elevatorskvits sådan her. Ja. Husk at tørre skvitsen af, ikke? Jo. Ellers laver du triver, det er ret vigtigt. Kan man tørre skvitsen af, når man starter på ny hernede. Som man kan se, så bliver det lige så pænt og nydeligt. Så vil jeg lige bede Chris om at demonstrere. Der sidder lidt, hvis jeg går tættere på nu, så kan man muligvis se, at der oppe i højre side sidder et klistermærke, som dengang ruden blev sat i, og den var ny. Den har sikkert siddet der i mange år, men det vil Chris nu lige demonstrere, hvordan man fjerner sådan en limrest fra sådan en markat med skraveren. Yes. For det første, så skal vi bruge vores afrenser skraber. Men først så skal man gøre ruden våd. Hvad sker der, hvis man glemmer at gøre ruden våd? Hvad kan man så risikere? Du kan risikere at ødelægge ruden ved at lave masser af ridser. Lige præcis, ja. Så derfor så vasker vi den ind, og så viser vi lige hvordan. Ja.
Vi var normalt ikke sådan, nå det er lige meget, vi tager den lige op i. Lægger værktøjet, ja. Og så stille og roligt. Man skal nok vaske den ind et par gange. Man kan ligefrem høre, at det lim, der sidder, det kommer af. Yes. Så skal vi bare have pudset vind. Kan du demonstrere elevatorskvids på hele ruden nu en gang mere? Fordi jeg tror, det er den teknik, som private vil have mest glæde af. Jo. Så tager jeg værktøjet igen. Fornemt. Så, som vi kan se, så har vi... Ja, jeg har ikke fået det hele af, det ser fornuftigt nok ud. Det er godt nok. Det er også kun en demonstration af, hvordan man gør. Fjerner gamle klistermærker. Ja. Bare et vindue. Skulle vi ikke lige tørre kanterne af? Var det ikke det, du viste folk før? Jo, det skulle vi rent faktisk. Ja, det er ikke hver dag med at blive videofilm. Ja. Bundrammer og siderammer. Lige præcis. Og så putter vi bare værktøjet ned i spanden, og så er vi klar til at gå videre til næste kunde og næste vindue. Den billigste og bedste måde selvfølgelig, eller kan man sige, det er at gøre det på den måde at gøre det selv, men I har også mulighed for at kontakte os, så kan vi gerne give tilbud både på private og erhvervsvinduespolering. Og vi har alle sammen, det er dygtige og rutinerede vinduespudser, vi har. Nu vil jeg bare lige sige tak til Chris, fordi han lige ville ulejlige sig med at hjælpe med lige at lave den her lille instruktionsvideo. Vi håber, I har fået glæde af det. Kan du vinke farvel til publikum? Du må have en god dag. Håber videoen kunne hjælpe jer. Yep. Godt.